Kom igen. Den kommer næste gang. Så er det Mads igen. Ej, Håvand. Prøv igen. Så skal jeg bare holde den her. Så. Super! Er det her? Ja. Så må du overstyre, Lise. Hov. Hov. Yay! Ej, det er vel Marias. Det vil vi gerne have. Han vandt da ikke til jul. Jeg har bemærket, at det er ikke for... Lidt mere. Ja. Jamen, så går vi til tredje og sidste runde. Og Christian fører med 2 ringe, og Maja har 1 ring. Eller skal man bare få pille igennem julen? Ej, Bare få den igennem. Hvad kan man, når kan man ikke få den af? Kommer Maja. Hvem sidder den til først? Kan I se, hvis Maja får den? Ej! Så tæt på, så står det lige. Maja er ikke kun én. Jo. vil du have den så Det kan samme, hvis... Så kommer Christian. Det gælder. Meget mange bare ikke. Har du fået? Ja. Der mangler bare en rustning. Ja, det sidste år, der bruger sig på. For en hestetræner. Eller 10.000 kroner. Maja kan man putte den. Hvordan skal jeg bare slippe den? Eller hvad? Nummer 2, det bliver Maja for Bellamy. Og så lige her med Maja. Skal jeg stille jer pænt op mod publikum? Ja, I kommer til at have det. Og det var med 1 ring. Og første trækker vi til Christian på Cordelia med 3 ringe. Maja, nu holder du lige fast. Holder du fast og følger efter Christian? Bare trav. Uden at trampe op i præmien. Christian, det var forkert galop, Christian. Ej, så du Bellamy? Hun gik i galop med det samme. Så laver du, Rikke. Vi har væltet det hele.